Så vi fanger Steffen Klarskov efter en nervepirrende kamp mod Frederikshavn, som ender med at tage 3-2. Det var vel ikke helt, hvad du havde håbet på, da du stod op her i morges? Nej, selvfølgelig. Stolt op og håbe på 3 point. Det skulle det ikke blive i dag. Ja, et enkelt eller 2 point i dag, det er, hvad det blev til. Set over 60-65 minutter er det vel egentlig okay, at den går hele vejen i forlænget straf. Ikke? Du har en fortid fra Frederikshavn. Er det her sådan en kamp, man glæder sig ekstra til nu? Du var deroppe et års tid, så det er måske ikke så meget, du nåede at ende med at falde til. Men glæder man sig alligevel lidt ekstra, når det er en gammel klub, der står på programmet? Ja, både år, vil jeg sige. Det spiller ikke helt en stor rolle mere. Jeg synes, det der tænder mig mest, er at spille fredag aften her foran vores hjemmefans, lige meget hvem jeg møder. Nu siger du, det er det, der tænder dig. Din kæde, den er meget på dupperne i aften, set udefra. Der er godt gang i både dig og Andreas Grundtvig. Er det noget arbejde på at blive lidt mere farlig foran, det gør man naturligvis, men har I lagt lidt ekstra kræfter i at finde sammen i din kæde? Ja, nu er det første gang, vi prøvede den konstellation i dag, ikke? Og vi havde nogle meget ret fine skift i første periode. Anden periode var rimelig meget præget af udvisninger, så det var begrænset, vi fik det, og tredje periode bliver der mixet lidt op, ikke? Men altså, det er jo tre hurtige, kreative spillere, som gerne vil løbe på jern og rotere lidt i hjørnerne, så det er klart, der sker lidt automatisk der, når vi spiller så. Nu nævner du udvisningerne i anden periode, så bringer det jo tankerne hen på udvisningerne i tredje periode. Hvordan ser du hele det her med 3 mænd i udvisningsboksen og lidt råbende skrin fra Frederikshavn-boksen? Hvordan ser du den situation? Jamen det bliver som det bliver, ikke? Vi får 3 udvisninger, det er jo som det er. Jeg ved ikke om dommerne ikke får fortalt i boksen, eller om der bliver lavet en fejl med, at vi får en mand på isen for hurtigt, eller... Ja, det ved jeg ikke. I hvert fald får vi heldigvis en mand ind, så vi får udlignet 4-5, og lige efter får de jo så en udvisning til 4-4, og det giver jo så også et powerplay til sidst, så det er jo, ja, det var som det blev. Der var lidt forvirring der, og lidt, ja, jeg tror alle var lidt forvirret over, hvor mange spillere der skulle på isen. Nu skal den her kamp så lægges til ro, og så venter der Odense på tirsdag over i Odense. Hvordan ser man frem til den kamp sådan lige her efter et nederlag i straffeslag? Hvordan ser man det? Nu skal vi lige have en slappe her under weekenden tilbage. Se noget video på dem. Dem har vi ikke mødt endnu. Så det bliver spændende at se, hvad det er for en størrelse. Så der bliver forberedt lidt søndag mandag frem mod det. Og ja, så tager vi forhåbentlig 3 point mere med i tasken derovre. Tak for tid. Tak.